eksponentiel funktion bruger plus gangevækst, modsætning til lineære funktioner, som bruger plus plus. Og plus gange, det bruger man, fordi at man plusser med 1 på x-aksen, og ganger med a på y-aksen. Et eksempel kunne være her, hvor den er 3, hvor a er 1,5, og så man har et punkt, der er 3 på x-aksen og 4 på y-aksen. Og det vil så sige, at man plusser med 1, så det næste punkt det vil være 4, og ganger med 1,5, så det næste punkt, så y-aksen for næste punkt, det vil være 6. Og vi skal også forklare procentændringen i forskellige intervaller, og det gør man også det samme som indekstal. Og det er det nye år divideret med det originale år gange 100, og man ganger med 100 for at finde procent. Det kunne eksempel kunne være 2000 divideret med 1200 gange 100 er lig med 166,67. Og så for at finde stigningen, kunne man sige 166,67 minus 100 er lig med 66,67. Det vil sige, at der er 66,67% stigning.